Jeg er lige ude og løbe en tur nu for at få handlet nogle varer og købe den obligatoriske fredagsnoller. I den forbindelse der vil jeg lige dele et tip med dig. Sagen er den, at uanset om jeg køber 300 gram, 600 gram eller et kilo slik, så er det stort set altid støvsuget og helt væk søndag aften. Så det vil sige, uanset mængde, så bliver det spist. Hvis du har det lidt ligesom mig, og du har et ønske om en slankere tilværelse, ønske om et fedttab, så skal der kalorieunderskud til. Og et glimrende sted at starte, det er jo mængden af fredagsnoller. Så det handler ofte om at træffe bedre valg, når vi handler, når vi putter det ned i vores indkøbskurv. For hvad vi køber med hjem, det bliver ofte spist. Så pointen er her, hvis vi køber mindre fredagsnoller, så spiser vi mindre fredagsnoller. Og det er i hvert fald et skridt i den rigtige retning, hvis du ønsker kalorieunderskud og en slankere tilværelse. Jeg håber, du kan bruge tippet. Vi ses på upgrade.dk. Kan du have en fantastisk weekend. Hej!